Hallo, det er Sirk her, og rigtig, rigtig hjertelig velkommen til endnu en omgang mega fedt Dark and Light herinde fra vores Dark and Light YouTube-server. Oh, yeah, mates. Det er selvfølgelig altid super, super rart at være tilbage i Dark and Light. Men lad os starte med de dårlige nyheder, fordi jeg skal lige lukke ind. Og I ved, jeg gamer ikke off-cam herinde, så mine to dyr lige væk. Jeg ved ikke, lige hen. Og jeg ved ikke rigtig, om der er en eller anden form for tri-block, jeg kan prøve at kigge i. Jeg kan i hvert fald ikke rigtig finde noget, når jeg kigger i selve, hvad kan man sige, vores, det der skulle være tri-blocken. Så det er lidt et issue. Det er lidt et stort issue, sådan set. Fordi det var ikke lige, altså, man kan sige, hvis det bliver ved med at være sådan her, hver gang, at jeg logger ind, så ved jeg sgu ikke lige helt, hvad fanden vi lige gør. Så går vi nødt til at finde andet sted, skal bo, måske. Fordi jeg tænker måske, at det kunne være, at det kan være derfor, måske. At vi simpelthen bliver angrebet. Når jeg ikke er på. Fordi det jeg jo har gjort, det var, at jeg har jo sat dem på passiv, jo. Så igen undrer jeg mig over, hvorfor fanden. Altså prøv at se, der løber en panda rundt herovre. Og min var jo sådan blevet sådan rimelig high level og sådan noget. Det er jo sådan noget, der gør, at og bliver det bare svært, altså. Så, men lad os nu lige prøve at se her. Efter om. Hvor fanden var den løb hen? Der var der en panda mere. Hvor fanden blev den af? Løb den bare væk? Ah, du er der. Hej, min ven. Hvad level er du? Panda level 16. Kunne du måske være en ny Diego? Kunne du det? Nej, du skal holde dig dernede, min ven. Ja, det er du nødt til. Ellers så kan vi ikke være venner. Nej. Det kan du ikke. Jamen, er det ikke bare, vi prøver igen så? Vi synes godt ikke, det virker da sådan lige en lille smule op ad bakke. Okay. Okay, glem det. Du bliver ikke ny Diego. Du bliver, du bliver ny føde til, til soldaterne her. Det kan jeg da regne ud. Men du så lige gjorde det der, og det gjorde du så. Fedt. Okay. Jamen, så kan det også bare være ligegyldigt, jo. Fire Elemental Core. Nice. Hvad fanden er det? Der er noget edderkopper her. Og mod, hvor Serrano, han har haft base i hvert fald. Nasty. Shit. Kan man tæmme dem måske? Okay, you kill a spider. Tak. Skal så sådan også lige have gjort noget ved den der hjernemasse, der jeg ikke har så goddamn meget af. Lige nu i hvert fald. Nå. Fik man ikke mænd? Kød på det? Jeg prøver ikke at komme med. Ja, prøver ikke at komme med.
Nej, ikke? Altså, fordi jeg bliver en lille smule træt af, hvis det er det her, vi skal gå og bruge vores tid på, så er det godt nok svært at komme op i... at komme videre med spillet i hvert fald. Altså... Hej, velkommen. I kan ikke fange mig. Na, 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 na. Hvad? Sig lige igen. I kan ikke fange mig. Jeg går med, jeg har spillet en hel del PUBG her. Okay. Så. Tak for det. Level 20. Mhm. Nå. Nå. Jamen, vi har masser af pile, nemlig. Lad os lige prøve at se her. Health og... Drop den der. Sådan. Jeg skal lige forfandle blomster, ja. Men jeg skal ikke bare lige sige, at jeg finder det her fikse. Og så skal jeg lige smide det der fire elemental core thingy. Det skal jeg lige smide over i vores depot. Så det ikke forsvinder nogen steder. Og så... ja. Er det sådan set bare derude igen, sådan set? Det tænker jeg sådan set. Så, men vi ses lige om lidt. Peeps. Hej. Og så er jeg tilbage igen. Og det var ikke meningen, at jeg ville tæmme sådan en her. Men Au. Au for hule pokkers da. Men jeg var lige op for lige at skyde på en Wyvern, og så tænkte jeg, okay. Der er faktisk en Griffin her. Og den bliver sådan rimelig sur på mig. Så hvis du... Au. Så hvis du nu bare lige gad og... Vi kan blive mega gode venner, du og jeg. Du skal bare vide, altså. Og skal den anden... Tings, den skal bare ikke lige komme ned og så lige ødelægge det her tæmme her. Det vil jeg godt blive ked af. Lige face. Kom så. Kom nu. Vi tager lige... tager lige hul på juleaften her. Dans rundt om tre. Er I klar? Kom nu. Gang meget tidligt, du gerne vil det her Griffin. Okay. Okay. Nej. Abort mission. Så task grab. Gå nu ned, altså. Hallo. Au. Au. Nej. Ej, lad nu være, altså. Oh. Shit, det var intenst. Oh. Og jeg har lige lavet sådan lidt herhjemme også. Sådan. Og... Lad os bare lige få det der lavet. Så er godt kun level 12, men... Shit, det kan jeg svede på pandene der. Ja, prøv. Jeg sveder fuldstændig som en vanvittig. Ej, mand.
Ja. Det var intenst. Det må jeg nok sige. Hold op, men du ser også lidt mad ud for mig hele. Nå, men jeg har sådan ligesom lige tænkt mig lige at gennemgå efter, om der ikke var et eller andet, sådan, hvad kan man sige. Altså, det er fint, at vi får en flyver, men der går mega lang tid, før jeg kan komme op og flyve på den. Sådan, hvis vi kigger på den sådan rent beast area-mæssigt. Hvis vi så lige kigger på, i forhold til det her stonework her, så er der faktisk noget, vi kan lære der. Men der er også nogle simple barrier. Simple barrier door. Door frame. Simple wall spike. Den tror jeg simpelthen, jeg crafter og smider rundt omkring min... altså, jeg skal op og have dem lært selvfølgelig, men dem skal vi altså have craftet, og så skal vi altså... i gang med at have det lavet, simpelthen. Hold op. Så har du simpelthen tænkt mig. Demolish. Sådan. Men planen var lidt, at fulgte den her hjem. Og Jesus Christ, mand. Slap af, mand. Den er sindssygt hurtig, den her griffin her. Og så vil jeg faktisk gerne, prøve at tæmme, ikke sådan en, jeg vil gerne tæmme sådan en kæbo. Så efter mig, jeg tæmme sådan en. Så, men lad os se på. Hey, hello. Prøv at komme her. Ja. Så, men det finder jeg lige ude. Og så vender jeg tilbage lige om lidt, mans. Og så er jeg tilbage igen, og det er altså lykkedes mig at finde de her kæmpe store irriterende væsener her. Sådan fået den lukket over på den ene side af noget stenværk her. Og det er sådan set, super fint det her. Jeg var allerførst lige ved at blive... jeg må hellere sige, som det er. Jeg er død en gang. Til de her møgdyr her. Ja. Og... Jeg kommer igen nu. Au! Hvor pokker da. Det er det, jeg sagde. De er nogle møgdyr, er de. Jeg tog lige læst på deres wiki lidt om den. Og det er altså et af de sådan mere besværlige tames sådan generelt. Det skulle tage ekstremt lang tid at få den til at spise, og... Nej, please. Hvordan? Gud. Goddammit, hvad laver den? Drej nu rundt, altså. Jeg kan ikke blive ved med at jagte dig, altså. Nej. Okay. Du er ikke tæmningsklar. Jeg håber bare ikke, du sidder stuck i det der nu. Det er duligt, jeg skulle være lidt ked af, for at være helt ærlig. Det ville jeg faktisk være meget ked af endda.
Selv fordi den har faktisk et ganske udmærket level, altså. Kom nu. Kom nu. Og den skulle have ekstremt mange pile, så jeg har selvfølgelig lavet ekstra rigtig mange. Man kan sige, det var så fornemt med, at vi havde brugt alle det der skide træ der. I sidste afsnit jo. Så det var heldigvis brændt om til kul, så det var fuldstændig helt perfekt, som det skulle være. Bare nu ikke sidder stok der i sådan set, så er jeg sådan set glad og tilfreds, sådan set. Jeg er sådan rimelig bange for den. Det kan I nok godt mærke. Jeg kan ikke finde ud af, om den sidder fast. Eller hvad den gør. Det virker sådan lidt mærkeligt, det der. Det kan så være, det kan være, at jeg skal have Serrano's hjælp til at få den fri, måske, hvis det er. Hvis jeg nu får den ned. Lad os nu se. Fordi problemet er jo med dem her, hvis de sidder fast, så er det jo umuligt at... Ja, altså... Jeg tænker, at vi giver den 10 pile mere, og hvis ikke den er nede på det, så... Så tror jeg, at jeg skulle... Jeg tror, jeg skulle sådan set, at vi skal sige, at det var det. Ja. Jeg tror bare, vi skal vælge at sige, at det var det. Vi også vil ind. What? Er du nede? What du faktisk... Den er faktisk nede? Shit, man! Okay. Så er spørgsmålet mig efter, hvad fanden det er, du spiser sådan set. Jeg bliver enig om, det måske er græs, du spiser. Lad os prøve at se. Vi prøver at smide noget græs i, og vi prøver at smide noget kød i. Taming, yes. Sådan. Fuck, hvor nice! Fuck, hvor nice! Så har vi vores kibo! Sådan, mains. Jamen, det var sådan set mere eller mindre alt det, der var for den her gang. Som altid, hvis I rigtig, rigtig godt kunne lide det her afsnit her, så kan I vise mig det. Super, super nemt. Hvis I smider mig et kæmpe, kæmpe stort like. Måske komme med en kommentar på, hvad vores nye Griffin og vores nye Cabo, den skal hedde. Jeg er super, super ked af, at vores andre to, hvad man siger, fabledyr, er væk. Jeg ved simpelthen ikke, hvor de er henne. Nu, jeg bliver lige en på serveren, og så laver jeg lige sådan en lille, hvad kan man sige, en lille mur rundt omkring. Så det skal I tænke på, og så ses vi sådan set bare i næste episode. Hey, mates!